nu lige ved at være ved vejs ende, og foran os, der venter der en nervepirrende afgørelse. Inden du begynder at bide negle, så skal vi lige omkring robotdrengene. Første gang jeg så Nick og Jeb, så gav jeg dem ikke en chance. De kom ind og lignede nogle idioter. Hold kæft, sikkert et par bundenrøve. De havde en mærkelig, selvhøjtidlig, ironisk distance til det hele. Men så begyndte de at danse. Jeg var solgt. Det var genialt. Ej, hvor er det godt! Her havde vi nogle semifinalister. Færdig bedste. Hvad de kom med, var jo robotdrengene. Og for satan, hvor var det godt. Jeg troede, de var robotter. I skal videre. Jeg synes, I er så dygtige. Den, der har fået allerflest stemmer på seerne i aften, er robotdrengene! Nu er det jo hjem og brygge et nyt show. Finde nogle federe tricks, finde en federe historie, finde nogle federe kostymer. Forhåbentlig kunne underholde publikum endnu bedre. Altså i aften, jeg tror, de skuffer mig. På den anden side skulle jeg altså ikke overraske. De tår røven på mig, og jeg står jublende, savlende og omfavner dem til sidst. Kære seere, nu skal du høre historien om det gode og det onde. Fortalt af robotdrengene. Sådan skal det gøres. Fantastisk. Helt fantastisk. Puha! Aalbæk! Det var jo kampen mellem det gode og det onde. Hvis side er du på? Kan I huske, hvad det sidste? Det var, jeg vislede til jer op på scenen. Hvad sagde jeg? Så er der krig. Så er der krig. Krigen er overstået. I har vundet. Wow! Endelig må han overgive sig. Martin Hall, robotdrengene, kan man sige, har også før imponeret dig. Har de gjort det igen i aften?
Det har de, og jeg vil gerne lige bringe en metafor, en anekdote op. Kom der med den. Det er en finale, og det er lidt det samme, jeg har sagt til jer en gang, som desværre blev misforstået. Jeg har det med jer, som jeg har det med den glimrende forfatter. Kan du ikke gøre lidt hurtigere? Knud Romer. Første gang, jeg læste ham og så ham, kunne jeg ikke holde ham ud. Og nu elsker jeg ham. Jeg vil ikke undvære ham for dronningen. Jeg har det på samme måde med jer. Sagt med Peter Aalbæks flade dansk. Det er kraftedeme godt. Tak. Julie, sidste akt på scenen i aften. Hvad har du at sige til Jeppe og Nick? Ja. Det var jo for mig i aften det bedste akt. Altså, det var simpelthen så fantastisk. I er jo professionelle. I er topprofessionelle. Plus at danse sådan der, med sådan timing, som I har. I må jo øve jer 24 timer i døgnet, og det skal I fandme have et bonuspoint for det er satme godt, det der. Nu har I også fået kostymerne med, I har fået historien med, I har fået hele lortet med. I har lært af de tæsk, I har fået, drengen, igennem programmet også. Ja. Nick og Jeppe, en kommentar til de kære dommer. Altså nu, det er rigtigt, vi arbejder 24 timer i døgnet. Vi blev faktisk færdige her i nat med vores sidste små lyde, så vi er rigtig glade for. Laver I jeres egen lyde til det her? Ja. Come on. Sådan. Om det er nok til at vinde til den 2008 dommers kommentar, ja, det er du også med til at bestemme. Det kan du gøre på en sms med din mobiltelefon. Tast talent 8 og send den til 1212, så stemmer du på robotdrengene, som altså skal vinde til den 2008. Giv mig en stor hånd!